forbereder man 2 kendte væsker. En pH, der ligger under måleområdet, og en pH, der ligger over måleområdet. Og fortæller sensoren, hvor de er. Jeg har forberedt en pH 4 her, og en pH 10 her. Udstyret er rent for vand. Vi afmonterer skrueglasset her på sensoren. Afmonterer målehovedet. Og det kan vi her. Og så afmonterer vi måleren. Jeg har lige forberedt mineraliseret vand til at neutralisere måleproben i. Vi genmonterer sensoren, eller måleren på målehovedet. Og fortæller, at vi gerne vil kalibrere. Det gør man ved at trykke på knappen E og vælge Service. Vi kvitterer med knappen E, stepper ned og vælger Sensor Calibration, taster knappen E, får en advarsel om, at vi ændrer sensorens karakteristikker. Det siger vi OK til. Og vi får en ny advarsel og siger også OK til den. Så kommer vi ind, hvor selve kalibreringsproceduren foregår, og det gør den i View Edit Table, og den taster vi for at komme ind i, og vi kan se, at sensoren den har 2 default værdier, en pH 10 og en pH 4, og vi vælger så at starte med at kalibrere den op mod pH 4. Gøres ved at trykke på tasten E. Og vi får nu nogle informationer i displayet. Vi kan se bargrafen herover til venstre er aktiv, og vi kan se, at den har en målerværdi, og vi kan se, at vi har den kendte værdi, og når sensoren er finder hvile og ro, kan man se herude til venstre, at bargrafen ikke længere er aktiv. Det vil sige, at sensoren den måler ikke længere. Vi ser nu, at vi har en pH-værdi på 4,25, som sensoren måler. Vi har fortalt den, at det skal være 4. Det vil sige, at sensoren den er glædet lidt. Vi kopierer de 4,24 ned i dens hukommelse og siger, at det er rent faktisk 4. Og det gør vi ved at holde pil op og pil ned inde på samme tid. Og vi kan se, at sensoren skriver ready. Det vil sige, at den er kalibreret op mod pH 4. Vi tager lige og renser måleren ind i
trykker på E for at komme tilbage til, hvor vi kan vælge en ny pH-værdi, og det er så 10. Og jeg har en pH 10 forberedt her. Og igen kan vi se herude til venstre, at sensoren arbejder på at stabilisere sig. Kommer forholdsvis hurtigt op i nærheden af de 10. Vi ser nu, at bargrafen den står stille. Vores værdi ligger stabilt. Måleværdien siger, at den er 9,53. Vi ved, at den er 10, så vi kopierer værdien ned for, at udstyret kan kompensere. Og vi får et ready-tegn, så det vil sige, at sensoren er nu kalibreret. Vi trykker på E-knappen og vender tilbage, piler tilbage til displayet. Vi ser her på displayet, jeg holder vi nede i pH 10, og sensoren den ligger tæt på de 10. Så udstyret af igen, afmontere og geninstallere.